Hej, jeg vil lige vise, hvordan man kan logge ind på den Google-konto, man har her på skolen. Og jeg er gået ind på Googles hjemmeside her, og så vil jeg logge ind heroppe i højre hjørne. Og her skal jeg angive en mailadresse, min mailadresse her på skolen. Og hvis du er elev, så skal du skrive dit Unilogin brugernavn her. Og nu finder jeg bare lige på et tilfældigt, men det kunne være noget i den her stil. Og så @sg.dk. Nu har jeg ikke den her mailadresse som lærer, men princippet er det samme. Nu skal jeg give mine initialer. Som lærer skal man skrive sin skolemailadresse fk@sg.dk, og så klikker man næste, og så bliver man bedt om sin adgangskode, og det er samme adgangskode, som man bruger til lektion og first class og så videre. Og ja, så er vi faktisk logget ind her, kan vi se. Og hvis vi kigger på vaflen her, så kan man vælge alle de forskellige tjenester i Google. Man kan i øvrigt, hvis man har en privat Google-konto samtidig med, så kan man tilføje den og logge ind på begge to på en gang. Og sådan en har jeg. Så skal jeg lige ind her. Sådan der. Og så kan man se, at man er logget ind på, jeg er logget ind på begge mine konti her, og skal selvfølgelig vælge den rigtige, når jeg skal bruge tjenester. Det var alt herfra. Slut.